Hej, vi hedder Mads, GT og Jonathan. Vi skal have til idræt næste onsdag. Emnet er idræt og sundhed, så vi har taget fat på fysisk træning. I den forbindelse har vi planlagt en forhindringsbane for jer. Forhindringsbanen den ser således ud. Den er lavet, så aktiviteterne ligner dem, der er på en almindelig militær forhindringsbane mest muligt. For at gennemføre sådan en forhindringsbane, skal der transporteres ilt ud til musklerne. Det sker ved åndedrættet. Ilt og blodet i lungerne, det bliver rødt og løber ind i det venstre hjertekammer. Herfra pumpes det ud i kroppen, hvor ilten optages og bruges. Det bliver blåt, iltfattigt og løber tilbage til højre hjertekammer, hvorfra det pumpes ud i lungerne, for igen at blive iltet. Når kroppen arbejder, skal den bruge mere ilt, og det får den ved at øge pulsen og åndedrættet. Lige nu sidder du nok stille og ser denne video. Din krop arbejder altså ikke ret hårdt. Prøv at måle din puls. Det gør du ved at placere din pegefinger og langefinger på halsen, ligesom på billedet. Hvis du ikke mærker noget, så prøv at flytte fingrene lidt. Sæt nu en timer på din mobiltelefon til 15 sekunder. Når du starter den, så begynder at tælle slagene. Når tiden er gået, så gang antal slag med 4 for at få slag i minuttet. Prøv at lave 20 englehop og mål den så igen. I morgen, inden du står op, så mål din puls. På samme måde som du lige har gjort. Her er du nemlig stadig i hvile, og du måler derfor din hvilepuls. Den er din minimumspuls. For at finde din makspuls, skal du gange din alder med 0,7 og trække det fra tallet 208, som der står lige her. Så kan du beregne din pulsreserve, som er den bankkonto kroppen hæver fra, når den skal arbejde og have det sjovt. Den finder du ved at trække din hvilepuls fra din makspuls, som der står her. Skriv tallene ned og tag dem med på onsdag. Oplevelsen af pulsen afhænger af, hvor hårdt man arbejder. Hvis du før har prøvet at lave englehoppene, synes du nok, at det var forholdsvis let. Selvom du nok lå under de 128 slag i minuttet. Men arbejder man hårdere, vil pulsen stige yderligere, og det vil opleves hårdere for kroppen. Til at vurdere, hvor hårdt man arbejder og cirka hvilken effekt det har, er Borg-skalaen blevet opfundet. Den starter på trin 6, hvilket er hvile, som ingen træningseffekt har. Så er der forholdsvis let træning fra trin 7 til 10. Det er sådan noget som opvarmning og udstrækning efter træning. Det er også forholdsvis let. Så er der trin 11 til 13, hvor man kan mærke, at man træner. Det har en relativ sundhedseffekt, stadigvæk lav. Så er der 14 og 15, det er snakkegrænsen. Hvis nogen af jer har været ude at løbe, så vil I også opleve at have ramt snakkegrænsen, hvor I ikke længere kan snakke på grund af, at I så vil opleve vejrtrækningsproblemer. Det giver en konditionseffekt. Så kan man komme op på niveau 16 og 17, her begynder man at hyperventilere. Hvis man trækker vejret kraftigt. Det giver en rigtig god konditionseffekt. Og til sidst har vi så level 18 til 20, hvilket er udmattelse. Typisk her atleter ligger, når de skal præstere til OL, hvor de kollapser efter et sprintløb. Programmet lyder således, at vi starter med opvarmning, så er der gennemgang af forhindringerne, hvor vi viser jer, hvordan man gør. Så er der gennemløb af dele af banen, hvor man skal løbe 3-4 aktiviteter ad gangen ud i et køre. Så skal vi bagefter løbe hele banen igennem. Og til sidst så er der så gennemløb af hele banen med nogle aktiviteter, vi har planlagt for jer, som vi først præsenterer for jer på onsdag. Det kan I godt glæde jer til. Og så er der udstrækning. Og til allersidst så skal vi have en snak med jer om, hvad I har oplevet. Som altid er noget, man skal huske. Her er det træningstøj. Det skal være en lang t-shirt, det vil sige, den skal gå ud til hænderne. Lange bukser, de skal altså gerne gå et stykke over knæene. Og indendørs træningssko. Så skal I også huske på jeres pulsmålinger og pulsberegninger. Vi glæder os til at se jer.